Good morning. Good morning, everybody. Jeg gik lidt sent i seng i går, fordi jeg lige sad og klippede bloggen, som skulle ud i dag. Som I nok har set, hvis I har set den her. Forhåbentlig. Møllehjul. Nej. Nej. Pineapple. Hvor er de fra? Er det fra min bedstemor? Ja. Nej. Se, bedstemor. Amanda, hun laver en morgensmoothie, og så laver vi møllehjul, og det har jeg lige sagt. Mm-hmm. Det er godt nok noget trist hver dag. Det er både tåget, og så regner det, og så har vi lys tændt, fordi at det bliver meget nødt til, åbenbart, fordi det er så mørkt. Men nu når vi alligevel er herhenne ved det her sted, så lad os da lige for helvede åbne den her op. På lige at flytte dig lidt kæmere stativ. Nummer 10. Ho, det er sgu også mig, der har pakken i dag. Her først i hvert fald. Hvor er det? Nummer 10. Ej, der er kun 3 dage til min fødselsdag, gør der. Jeg synes seriøst lige, tiden går så hurtigt. Ej, jeg kan mærke, det er cooler, eller hvad? Okay, fint nok. Vindstyrke 6. Fint nok, det kan vi sagtens. Vi har også 7'eren herovre faktisk, som er vindstyrke 9. Men med min lillebror og Vejle kommer simpelthen herhen i aften for ligesom at spise noget mad. Og så tænkte jeg da, at vi kunne prøve at lige tilbyde dem en af dem her. Men prøv lige at tjekke den her firkantet pakke, du. Åh, for satan, den er tung, den her, du. Men jeg venter altså lige lidt med det endnu. Det er det Amanda slider, hun har haft siden hun var helt lille. Eller bare helt busted. Hvad? Jeg ved ikke, hvor lang tid du har haft den. Jeg ved, hvor du har haft den i mange år. Og vi skal have 2 møllehjul hver. Og 1 smoothie. Og her er der mange klip. Okay. Og vi er rigtig blevet sund. Vi køber let. Lige taste test smoothie her. Tastes like shit. Gider, at jeg kunne drikke min morgenkaffe. Men der er en, der ikke gider at åbne min morgenkaffe, fordi at man ikke må filme hende. Men nu gør jeg det alligevel. Du er så flot. A med fodet. Ej. Her kommer kaffekalender. Og det er simpelthen Amanda, der får lov til at åbne den i dag, fordi at hun nemlig påstår, at den ikke er særlig svær at åbne. Og det er løgn nemlig. Nå, okay. Tak. Den er gul. Ej, det er sådan en styrke 5. Okay, så ved man fandme, at man har spist mange Chili Claus kalender. Men det er en 5'er, en rimelig mild en. Jeg klager ikke. Ej, man kan se mig i det. Hello everybody! Et fun fact, så har jeg faktisk næsten aldrig nogensinde brugt smør. Hvis der er nogen, der ikke vidste det. Vi er på vej ud af døren, fordi vi lige skal hen og handle. Fordi vi skal nemlig have indisk dal i aften, når Frederik og Vejl kommer. Og så kan jeg fandme love jer for, at den bliver frød. Fordi vi skal nemlig hente noget mere, som jeg altid gør. Og det er også derfor, vi skal tage ud nu. Fordi det kan man jo ikke bestille på nettet, det her. Vi skal hente noget frød brød. Nå, vi er simpelthen out in the wild. Hello everyone! Og vi skal herind. Og der har de simpelthen noget mega nice fladbrød. Jeg ved, at de har det i Voldsmose, men der hvor jeg bor, der er der lige lovligt langt i forhold til hertil. Så vi skal herind. Ja tak. Vi skal lige have sådan en her. Og det er lige præcis her. Derfor. 10 kroner du. Det er billigt. Og så er der en masse krydderier også. Det er også nice. Nå, vi skal lige noget at drikke her. Fordi de har altid sådan nogle sjove varianter her. Prøv at se. Slikpinde, drik. Så for serveren, så jeg skulle lige købe Cyberpunk. Men prøv at overveje, hvor meget det fylder, mand. 100 gigabyte. Prøv lige at se, hvad Amanda havde med hjem til mig til sin talkroom. Vi skal lige have tændt lyset. Boink. Og så skal vi lige se her, fordi at i dag er det fandme den 10. Og det kan fandme ikke passe på, at vi er gået 10 dage uden en crisp. Så nu skal vi fandme have en crisp i dag. Og hvis ikke vi får en crisp i dag, så vi er fandme netværker. Ej, det er bare en helt common. Det jeg gør nu, det er, at jeg bare slukker kameraet og spiser dem her. Ej, ved du hvad jeg gør? Prøv at se her. Number 10. What's up, what's up? Ej. Woo. Det er jo en kæmpe pakke folier, vidste du det? Nej, men jeg ved jo, at de ved, at du kan lide dem nu. Ja. Efter jeg har givet dem. Ej, hvor er det sindssygt. Ja. Seriøst, det her er godt. Det er så frød. Det her, det er de originale. Men Amanda, hun har simpelthen fundet nogen, som er endnu sygere. Det her er min yndlingspolier. Men de her, de er også sindssygt frødere. Det er dem, jeg sådan fandt ud af, at... Ja. Det er dem, jeg lærte dem her, hvor eksisterede på. Ja. Så det her, det er seriøst bare noget af mit yndlingsslik ever. Tak. Også tak til dig. Og tak, Moa og Farver. Tak. Farver? Jeg håber også, jeg kan få en enkelt. Du må godt bare lige få en. Jeg kan ikke huske, om jeg har vist det, men Amanda, hun har den der neglelak, hun fik på. Det er godt nok pænt, hva'? Det er hyggeligt. Yes! Jeg spiller Cyberpunk, men...
Vores hjørne er lidt for småt i forhold til, hvor langt vi sidder væk. Og at jeg måske også snart skal til synstest igen. Ja. Det er sådan en god blanding af alt. Nå, jeg skal lige reloade den her. Reload the water. Selvom klokken er rimelig mange, så skal der simpelthen en rød kaffekapsel til i dag. Det eneste tidspunkt, når der skal det, det er når han er på besøg. Ved du hvorfor? Hvorfor? Det er fordi, det er decaffeinado. Jeps. Kameraet vil gå vid. Så skifter batteri. Kan jeg ikke vente til at filme? Hej. Det vidste du gjorde det. Jeg skal lige teste. Vi har kendt dig i... ja, i hvor mange år? 23. Hvad laver du? Indie style, bræ. Okay, bræ. Yeah, I got it. Oh, shit. Jeg synes, du begynder at ryge lidt, men det er fordi, jeg har glemt at gøre noget her. Bare lige se her. Lige lidt vand her for at høre. Snoink. Så tager vi lige sådan en her grøntsagsball yarn. Kan du mærke, det giver en masse duns af smag, eller? Ja. Nej, prøv at se, hvem der ellers er kommet derhen, du. Hej, Frederik. Hej. Hvor kæft, mand. Smager det godt, Maja? Det smager rigtig godt. Vi har ikke engang smagt endnu. Vi vil til at få noget mad. Så var det lidt fedt. Ja, det er dope. Ja. Det er sygt, det er. Ja, det er ikke nice. Jo, helt vildt. Mega fedt. Elit. Ja, så tænd på mig, så slå på dem. Ah, sens. Ja, okay. Så kan man også hoppe og gøre alt muligt sådan med den måde. Ja, okay, sens. Vi er helt rundt os. Nå, men skal du ikke lige åbne den her? Harry P. her. Det var det, du skulle. Skal jeg? Må jeg gøre det i dag? Nej, okay, må du filme og gøre det så? Hej alle sammen, i dag må jeg. Vejle, han sidder lige og spiller PlayStation, og imens han gør det, så har jeg fået lov til at åbne den her. Ej, run. Seriøst, jeg havde en kæmpe idé om, at det var run. Det er nice. Run Weasley, sindssygt. Der er ikke noget samme i dag. Nej, det er nej. Jeg har lige sagt farvel til Frederik og Vejl, eller først Vejl. Ja, først Frederik, og så Vejl. Der er ikke rigtig sket en skid i dag sådan. Jeg har egentlig bare chillet ret meget med Amanda. Og sådan halvsovet ret meget. Jeg er lidt bustet op i hovedet. Det siger jeg bare i hver video, føler jeg. Jeg kan sgu ikke gå 24 dage, uden at der lige er en dag, hvor man lige chiller og ikke rigtig sker en skid. Jeg kan i hvert fald ikke huske, hvad der er sket i dag sådan rigtigt. Jeg ved i hvert fald, at jeg lige skal have tændt min PlayStation igen, fordi at den her er lige slukket. Og så tror jeg, at jeg skal til at spille noget og bare sidde og koge med det, men ja. Yeah. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at optage mere. I hvert fald så ses vi i morgen.